whoop your head, boy. You know why I'm with. I whoop your head, boy. With the back of the steel. I whoop your head, boy. Your cap can get peeled. I whoop your head, boy. Your ass can get killed. I whoop your head, boy. You know why I'm with. I whoop your head, boy. With the back of the steel. I whoop your head, boy. Your cap can get peeled. Jeg tog hans hoved og proppede ned mellem mine ben, og så vendte jeg siden til. Kigger jeg op, sætter den i gear, kører ham ned. Der kunne jeg ikke mærke, og jeg kunne godt mærke, at jeg fået ordentligt drøn. Jeg tænkte lige videre over det. Det var ligesom at få sådan en lussing. Jeg tænkte, at han er måske bare skudt ved vinduet og fået glas. Og da jeg skal bakke væk, åbner jeg døren, fordi jeg kan ikke se, hvor han ligger henne, og jeg kan heller ikke se, hvor jeg skal bakke ham over hen. Der kan jeg godt se, at der er noget galt, fordi jeg pisser det ud. Så kigger jeg over på Jesper. Så sidder han og græder. En voksen mand, der sidder og græder. Det eneste, jeg tænker på, det var, vi skal væk. Jeg hedder Torben Bohnhardt, og jeg er stifter af Hætteren. Mit liv startede i en kasse, hvor jeg ikke passede ind i. Mange af vores unge mennesker står i samme situation. Skolen har nogle redskaber, hvor de kommer folk i en kasse. Men hvad gør man så, når man ikke passer ind i nogen af de kasser? Første gang jeg så Torben holde foredrag, det var til en distriktskonference i Roseri. Og jeg vidste slet ikke, hvad det var, jeg gik ind til. Jeg for det første mødte der en mand op med store tatoveringer, og jeg tænkte, hvad er det, der foregår? Men så fik jeg bare følelsen af at blive blæst væk og tænkte, hvad fanden, hold da op en mand. Og de ting, han havde gennemlevet, og de ting, han havde oplevet, var noget, jeg slet ikke kunne forstå. Jeg kunne slet ikke sætte mig ind i det. Det var en verden, der var anderledes end min. Men samtidig så har jeg fuld forståelse for de ting, han prøvede at fortælle, og den virksomhed og det projekt, han havde i gang i. Og det gjorde bare rigtig meget for mig. Mit foredrag Bagsiden af Vesten, det handler om handling og konsekvenser. Det tager en brøkdel af et sekund at træffe et valg, og nogle gange sparker det dig i røven resten af dit liv. Da jeg har hørt foredraget, og jeg har snakket med Torben, der kunne jeg se ideen i det, Torben har gang i her. Den var rigtig. Altså et exit-program, hvor man gør noget, og man gør det nu. Det var det, der tændte mig og sagde, her er en, der vil gøre noget selv. Og så beundrer jeg Torben for, at han har bevæget sig det sted fra at være, undskyld udtrykket, dybt kriminel, til at sige, det her, det er ikke den verden, jeg skal leve resten af mit liv i. Og står ud og gør noget ved det. Jeg efterlader de unge med et indtryk og en eftertænksomhed, som gør, at de ikke laver den samme fejl, som jeg har gjort, og bliver mærket resten af deres liv. Da jeg oplevede Torben første gang, det var nede i vores store gymnastiksal på skolen. Jeg har det selv inde på kroppen, bare med nær familie. Så jeg ved nogenlunde, hvordan det er, men jeg har sgu aldrig hørt folk, der har været så meget lort igennem, som Torben har. Det har været med til at sørge for, at jeg nu klarer det meget bedre. Jeg får god karakter i skolen. Jeg klarer det godt ude i samfundet. Jeg brænder for at gøre en forskel for de unge, som er udsatte og har brug for hjælp, og har svært ved at få hjælp. Og nu står jeg på en situation, hvor jeg har opnået rigtig meget i mit liv. Men for det første, så vil jeg sige tusind tak til Oddfellow-logen for at tage mig ind og give mig en chance for at have lov at præsentere, hvad det er, jeg går og fifler med. Det, jeg går og fifler med, det er et program, som hedder Head On, en forening, som vil hjælpe bande- og rockermedlemmer tilbage til arbejdslivet eller tilbage i samfundet igen. Jeg valgte at træde ud af miljøet. Helt ud, fordi min datter har brug for mig. Jeg er far på fuld tid i dag. Jeg er konfirmation søndag. Men jeg har været ked af det. Jeg har været såret. For jeg har trådt ud i intetheden. Og der sagde jeg til en prøver fra jer. Inden vi startede Head On, så vil jeg gerne have dig med over til et foredrag, om du har lyst til det. Men der kan jeg huske, der kommer en pige hen til mig på 13 år gammel. Og giver mig en ordentlig krammer. Og der må jeg nok indrømme, der bryder jeg sammen. Og så kigger hun på mig, og så siger hun, jeg er så stolt af dig, far. Og far, ved du hvad? Hvis der er nogen, der skal hjælpe andre, som du har lært mig, så dig. Og det var nogle ord, som jeg aldrig nogensinde havde tænkt over, hvor meget betydning de havde ellers. Og høre den sætning komme ud af en mund på en pige, som har været igennem så mange prøvelser igennem hele hendes liv, det fik mig til at fælde en tåre. Der er ingenting, der slår det, når ens
ens barn kommer hen og putter sig ind til en og fortæller, hvor meget de elsker en. Det kan ikke slås med noget som helst.